Hej og velkommen til Hotel Carlton. Hvordan kan jeg være behjælpelig? Jeg har bestilt et værelse. Hej med dig. Jeg har bestilt et værelse på internettet, og så vil jeg bare lige confirme, at jeg er her. Og så hente en af nøglerne. Ja. Har du et navn? Hvad er deres navn? Markus Johansen. Du må undskylde, jeg er helt ny, så. Det er helt fint. Skal du ikke bare trykke mit navn? Eller? Det er mit job, så jeg ved godt, hvordan. Jeg er bare helt ny, og så Ja, selvfølgelig. går det lidt langsomt. Så er jeg vist ved at være der. Så skal jeg bare lige bruge et navn. Markus Johansen. Og Johansen, sagde du? Du hedder Markus? Ja, det gør jeg også. Også med C. Hallo? Hallo? Jeres vinkøler. Undskyld, fylder der ikke en flaske Chablis med til den der? Ja tak, den er på vej. Hej. Hej Laura. Det er Markus her. Undskyld, jeg ringer. Jeg vil bare høre, hvornår du kommer. Klokken er 15 nu, og vi har jo aftalt klokken 14, så... Nå, ja, du har jo stadig travlt på kontoret, så... Ja, måske... Ja, du må sige til, hvis Carsten han kører dig for hurtigt, så skal jeg nok lige tage fat i ham. Og ja, som vi talte om, hvor... Ja, du ringer bare, ikke? Laura. Mange tak. Hej igen, Laura. Hvor langt er du? Jeg sidder lige her og venter, og kan du ikke lige, hvis det passer dig, så tage en pause og
ringe. Eller... Ja... Ring lige, ikke? Hallo? Hej, det er Maria fra receptionen. Er det værelse 47A? Taler jeg med Janni? Nej, det er forkert. Jeg tror, det er mig, der har ringet dig op. Har du talt med en pige, der hedder Laura? Janni? Nej, det er ikke Janni. Det er 47C. En pige, som hedder Laura. Så er det forkert nummer, Laura. Hvis du ikke er Janni. Det her er en mandestemme. Jeg er ikke Laura. Jeg er en mand. Altså, jeg har en mandestemme. Okay, altså jeg er ny her, og så kan man godt komme til. Det er lige meget, jeg lægger på nu. Jeg gider ikke tale med dig. Hvor bliver min vin af? Hvad fanden? Undskyld, vil du ikke være sød og svare mig? Jeg er som sagt herude, og jeg har reserveret et værelse til os. Klokken er 16:36. Tror du bare, at jeg er altså lige så meget din overordnede, som Carsten han er? Ja, det var ikke ment på den måde, så... Men du skal altså vise mig noget respekt. Hej. Hej, Laura. Du kan undskylde, jeg nævnte det med overordnet og respekt. Det var forkert af mig. Det må du undskylde. Jeg er altså nødt til at vise mig noget respekt, og det gælder både med det ene og det andet. Jeg synes, at du skulle tage og ringe til mig lige nu. Hej, hej. Hej. Jeg mener det. Det er simpelthen for dårligt. Det er virkelig, virkelig for dårligt. Sådan, hvis det er vinkel. Er du okay? Hvad er der sket? Au, hvad laver du? Hold din kæft. Jeg vil jo bare... Hold din kæft. Prøv at høre. Jeg ved godt, du er ny her. Men du kan umuligt nogensinde nå at blive andet. Du er en fucking høne uden et hoved. Tror du bare, I kan fuck os andre op med jeres fine smil og lille pige, bla bla bla. Fuck dig. Ved du, hvem jeg er? Fuck dig. Så dum er jeg ikke.